حاصرينها اجلها شوي. تلبسي هذا وتلبسي هذا فوق. طلع اجرى رقم 46. انا هالطفله. هذه نورمال ترى؟ يهدي معنا ما يشتغل. يس عادي هذا. Er det dig, der er mor? Nå, bedste mor. Bedste mor. Færdig mand. Ja. Jeg skal bare lige høre dit personnummer. Ole Ramek. Har du det? Jeg skal bare tjekke, om det er rigtigt. Nej, fordi hun kan ikke snakke dansk. 0F-Y-0. Og fødselsdagen? Og rent med Lædik. Ah, 21, 8, 90. Godt. Et sted med hendes personnummer også. Ja, det er her. 6N Y. Jeg skal bare være sikker på men det er midlertidigt, ikke? Er det alle, det er midlertidigt, ja. Alle børn får sådan en personnummer fast, når de føder der? Nej, det er nogle gange, så er det bare sådan. Andre gange, så får de rigtigt. Ja. Så nu prikker jeg lige, så går hun bliver sur. Ja. حبيبي Thank you.